Vand var der nok af, selvom det kun var rejsegildet for det kommende vandværk. Nu kan man langt fra sige, at vand er en forhindring, men heller ikke andre udfordringer har udskudt byggeriet. Den største forhindring har været corona selvfølgelig, men altså det er heldigvis lykkedes at komme videre med projektet alligevel. Der er jo faktisk rigtig mange involveret i sådan et projekt. Det er et stort projekt, men vi har nogle rigtig gode entreprenører på og underentreprenører, så det er faktisk kørt utrolig godt, synes jeg. Ja, det er det. Så vi arbejder jo faktisk helt fra nord i kommunen, grænsen op mod Tostrup, og så helt ned til grænsen ved Greve, med at lave boringer og ledninger, vandledninger, så vandet kan komme ind til det kommende vandværk. Det er faktisk næsten hele kommunen her, vi arbejder fra nord til syd. Så huset er der nu, ved at være der. Så nu skal vi bare til at fylde det op med mekanik og elektronik. En masse byråder var mødt op for at se nærmere på huset, der bliver til det nye vandværk. Og selvom et rejsegilde betyder, at man er nået langt, faktisk længere end man ville være ved et normalt rejsegilde, ja, så er der altså et stykke tid til endnu, før vandet kommer ud i hanerne. Inden i skal vi have en masse mekanik og elektronik ind. Vi har i den store sal, der kommer to rigtig store renvandsbeholdere af rustfrit stål. De skal have indeholdt 275.000 liter vand hver. Og det er fordi, at når man... Boringerne skal jo hele tiden producere vand, sådan nogenlunde det samme, hele døgnet rundt. Men forbrugerne bruger jo vandet typisk om morgenen og så om eftermiddagen der til aftensmadstid. Så man fylder op, og så når der er et stort forbrug, så bruger vi vandet i beholderne, og så fylder man op igen. Og så bliver der nogle filtre til at rense vandet, og så en masse elektronik til at styre det, og der er selvfølgelig lidt personalerum til til alle maskinerne, der skal stå derinde. Ikke? Så. Og udenpå skal vi jo have tegl på. Herude nogle Petersen-tegl, som er sådan nogle rigtig flotte tegl, der står herovre i en prøve. Så det skal udenpå, så det kommer til at passe til skoven heromme bagved, når den vokser op. Så det bliver et flot rum med masse rustfrit stål og derinde. Så det bliver rigtig flot, i hvert fald hvis man kan lide den slags. Og nu er jeg jo ingeniør, så det kan jeg jo godt. Det bliver rigtig flot, men hvornår kommer de første dråber så ud til borgerne? Det skulle gerne være klar en gang sådan i foråret, sommeren næste år, og så skal man lave noget indkøring, for der er noget bakterievækst, der skal blive rigtigt en balance, inden at man kan sende vandet ud til borgerne. Så en gang i 2021, så skulle der gerne være Ishøj vand til Ishøj borgere. Mekanik, elektronik, tegl og bakterievækst, der er nok at se til, og du har mulighed for at følge lidt med. Der bliver nemlig udgivet et nyhedsbrev. Ja, jeg har lige udsendt nummer 5, tror jeg. Så, og man er endelig velkommen til at melde sig på, selvfølgelig. Det er inde på Ishøj Forsynings hjemmeside. Der kan man melde sig på nyhedsbrevet, hvis man gerne vil have det. Så sender jeg ud en gang imellem, når der er sådan lidt noget nyt. Ikke? Ja. TV Ishøj ser forbi igen til en rundvisning, når vandværket igen er klar til at få besøg.